Her har vi nogle problemer. Så den ikke altid gør, som min finger gør, som man kan se her. Så en farve. Så der. Så. Næste fokus. Til sammenligning har vi iPad, så man stort set kan få til at fejle. Og har vi en anden lille test her. Så er klode. Så er vi bare, det er ikke en klode, men det samme med iPadens reaktion på Google. Den har det med at gøre lidt i ryg. Så har den igen et problem i multitouch med, at når jeg går den her vej, så roterer den den forkerte vej nogle gange. Og så den rigtige vej. Den her er meget mere intuitiv. Skærmen har generelt for meget modstand. Tryk til fingeren. Det er så meget mere nemt. Så det vil sige, i og med at det ikke er en multitouch, men en dual touch, så misforstår den nogle gange input.